Nå, den døner. Hvordan får jeg penge til en Roskilde-billet? Pant! Mejler kun 387 kroner til en Roskilde-billet. Så er der Roskilde! Så er det sgu tid. Hvorfor græder du? Jeg savner bare Roskilde så meget. Jamen Roskilde lige nu. Jeg har ikke nogen penge. Jamen jeg har gået rundt og samlet pant. Vi har masser af penge. Kom så. Okay.